Jeg hedder Jakob Wismann. Jeg spiller midtbanen på U17 Brøndby. En fed stemning. Altså, man kommer altid i omklædningsrummet før træning, så der er musik på. Og i styrkerummet er der altid meget høj musik og godt humør til træning. Fede omgivelser, gode trænere. Today we go out in the afternoon with the striker. We have the striker training, kunne me. Angribertræning torsdag, hvor vi sådan kigger lidt på afslutninger hos angriberne. Og helt specifikt går ned i detaljen, og de skal have en hel masse afslutninger. We're gonna shoot on the goal. Because we want to make goals, you get targets, you get feeling, go with the goals and use it. Control your shooting around the box, make goals. It's Saturday, it's game day, and now Saturday we play against HSV. And we don't know much about the opponent, but also what I really say, we are really busy to improve our style and play, and it doesn't matter against who we play, because we are brilliant. Jakob har spillet 6 meget, men vi kunne også godt tænke os at se Daniel på 6'eren. Samtidig med, at vi godt kunne tænke os at se Jakob lidt længere fremme, hvor han måske har lidt mere frihed i spillet. Kom lidt længere med frem, kunne prøve at skabe lidt mere på sidste tredjedel, hvor han nu har meget en rolle som 6'er, har meget en rolle, han skal ligge og fordele og have bolden rigtig meget i det opbygningsspil, så prøve at få ham lidt mere involveret i den sidste del. And Jakob, we want to see that you see the clips. Yeah. And you are very important, yeah, you appreciate it. The 8-10 position, but also the 6-8 position. If you see the clips, what will you do the next time different? We're gonna press and stop. Just look around. And which players you have influence over here? Escobar. Yeah. And also John. Yes. Yeah. And maybe the defender behind me. This guy? Ja, ikke så meget. Det er mange, mange videoklip for mig, for at se, det er noget meget andet at spille 8'er end 6'er. Så når man er vant til at spille en anden position, så skal man ligesom lægge noget ind i det og forberede sig på, hvordan man skal gøre. Nu når jeg skal presse meget mere, end når man spiller 6'er. Og jeg har ligesom mere offensiv rolle i holdet end defensiv. Så ja, mange klips og meget at sidde og snakke med trænerne. Vi snakkede med Jakob om, at han ofte får bolden, og så han er rigtig dygtig til at få bolden, rigtig dygtig teknisk, og så, men jeg synes, han er lidt for forsigtig. Altså, han spiller tit bredt, eller for ofte bredt, ikke tit, men altså, jeg godt tænker sig, at han, når han får fat i bolden, bliver i midten, bliver centralt. Så det er sådan noget, vi begynder at arbejde med ham, og med de andre i øvrigt på. Altså, at vi spiller ind i midten, og så har vi nogle pasninger centralt, som gør, at modstanderne, de ligesom lukker sig om os, og hvis vi kan få deres stopper og deres bak til at træde frem, fordi vi spiller centralt, så tror vi på, at vi kan få spillet bolden ned i det rum, hvor vi gerne vil have assisten fra. Vi har et meget godt fællesskab. Menno snakker meget om, at vi er en family. Og jeg synes, det er virkelig godt. Man kan altid komme til trænerne, skrive over dem med beskeder. Skriver tit, hvis der er noget, man føler, man har brug for at få sagt. Så det er egentlig virkelig, virkelig godt fællesskab, vi har med trænerne. What is Esco? Is he on time or is he too late? Too late. Probably. How can you help him over here? Join the press, or maybe if I was, hvad hedder, opmærksom, altså før de lavede afleveringen, ligesom kunne sige til ham, han skulle træde længere op i banen. Ja, yeah, so prepare better, so before the pass is going, then maybe go higher. Og det er okay for os, hvis det handler om, at de andre ikke skal score, fordi det er stadig en dårlig position for dem, men det er ikke så godt for os i forhold til Europa, når jeg viste den i starten med scoren. Ja. Så det vi arbejder med i dag til træning, det du skal skabe på i morgen og lørdag, det er, når vi går i det pres der som 8'er, det er at komme udefra. Sådan at ham der, hvis han vælger den pasning og ikke orienterer sig, så stjæler den. Ja. Men ellers så handler det om at presse ham ind, fordi du har dig, som så bliver Daniel, og du har Gustav, og du har Esco til at komme på. Ja. Så presse dem ind der. Og der, det var altså noget, der var, de havde svært ved i morges, som du skal være meget skarpt på. Make him bite. Make him bite. Yes, Jakob. That's the reason you play on 6. Jeg synes, det er meget godt for udviklingen, og for man arbejder på nogle andre områder offensivt. Kom mere op og hjælpe i angrebet. Score nogle mål. Jeg har også været vant til i de yngre sæsoner på 15 at spille, der var jeg næsten angriber og spille meget offensiv midtbane. Og så på starten af U17 blev jeg rykket ned som 6'er, som de synes jeg var god til. Jeg havde en god rolle på holdet. Men ja, så skal man ligesom i gang igen, og det er meget godt for udviklingen. So that is your next step for in the, on the pitch. Be more the boss. We'll be right back.
vores hovedfokus i den her kamp var presfælder. Vi har arbejdet på, hvor vi skal erobre bolden hen, fordi vi kan se, at vi erobrer bolden ofte på siderne og ofte på egen banehalvdel. Og vi er egentlig interesseret i at erobre bolden midt på banen, højt oppe, altså centralt højt. Så vi har arbejdet lidt på, hvordan det kunne lade sig gøre, og prøvet at sætte nogle presfælder op, som ja, kunne sørge for, at vi erobrer den de rigtige steder. Jeg synes, det var en god kamp. Vi præsterede godt. Som mig personligt synes jeg, spillede ret godt. Havde nogle gode afleveringer op i banen, og kom selvfølgelig meget mere med offensivt, og fik skabt nogle chancer, som vi scorede på, synes jeg. Nogle af dem i hvert fald. Timing her er dig, Jacob. Ja, tror den er god, fordi nu tager han en berøring, og så kommer du. Nogle gange kommer vi for tæt på, det vil sige, så spiller vi den aldrig. Nogle gange er vi så langt fra, at han kan tage 2-3 berøringer, og så er det for nemt at spille. Her synes jeg, at timing er god. Jacob når et pres, og så er der problemer. Og det, der også er godt her, det er, at John og Tordesco. Så vi lige pludselig tre, der presser, og han kan ikke komme af med den. Og så laver vi en frispark, men det kan man diskutere, om vi faktisk gør. Jeg snakker jo også lidt med Menno. Og han synes, at spillet rigtig godt. Jeg har nogle gode tekniske færdigheder, og jeg ligesom ved, hvornår jeg skal slippe bolden, og er god til at finde rum og komme med frem i banen. Generelt så spillede vi en rigtig flot kamp med bolden. Og både Daniel på 6'eren og Jakob på 8'eren var en stor del af det. Vi oplevede stadigvæk, altså vi har fundet nogle eksempler på, at vi stadigvæk har udfordringer med, at vi ikke bliver længe nok i midten. Vi har det samme her, hvor vi spiller for tidligt dybt, så vi får bare bolden rigtig fint ind her på Jakob. Og så her kunne vi godt tænke os, at Gustav træder op og bliver spillet her, eller at John vender sig, og Esko bliver med at løbe, og så kan vi spille med John, eller at Esko træder ind, og løbet kommer der. Men at vi har 2-3 pasninger her, som gør de her fire i tvivl. For den her bold, som Jakob spiller nu, den er for nem for ham at forsvare. Det er bare det første løb, og den bold der. Ja, men det er egentlig bare det handler om. Altså, vi vil gerne have bolden der nu. Vi vil gerne have, at Gustav bevæger sig op, eller at Esko bevæger sig ned, eller John, eller det kan næsten være hvem som helst. Bare vi kan blive herinde. Vi godt tænker os at lokke de her spillere en lille smule mere, og gøre det en lille smule sværere for dem at forsvare. Og det bliver for nemt at forsvare den første bold der. But now also, if we get the ball from here, where we must go to play? Where can you become dangerous? Ahmed, you must be forward. Must be forward. Okay. Is this a good ball? Forward? Yes. Yes? Okay. You, Jakob, you're not agreed? More in the middle of the dish. Jackpot. Almost jackpot. The second place, jackpot. More to the middle. We must create more, or keep the ball more in the middle so we can not create more chances. Yeah, can you show? Yes. I do. I can a sample for you. We play it out. We play the ball to Gustav. Yeah. This happened. This happened. This happened. Where must this ball go? Number 7 needs to step up. Jackpot. Svært, fordi så naturligt får man lyst til. Vi spiller derind, og der kommer pres om, og der kommer mange spillere, og så får man naturligt, vil man have lyst til at spille på siden, hvor der er plads og mere ro. Men vi skal virkelig arbejde med, at de tør blive derinde, og de har evnerne til det. Training today. The first part is recovery training with mats. After that, it's an activation plus a little bit an estafette game. Then we go to small position games, yeah, where a lot of VDVs in sit with goalies. Just after 30 minutes, join the goalies. Jeg tror ikke rigtig, vi har fået at vide første træning, da vi kom op som U17-spillere. Så stod lige pludselig to nye trænere, og det var ligesom meget sådan, og lige pludselig have nogen, man slet ikke kendte, og skulle starte en ny sæson med. Men så altså, jeg fandt i hvert fald hurtigt ud af, at han var meget skør, hej, meget åben mand, som siger alle mulige mærkelige ting. Virkelig har en god personlighed, meget sjov og åben, og han, igen det, men nævner meget family. Altså, vi snakker alle sammen godt med ham, men han er meget, han er lidt anderledes træner, synes jeg. Der er meget, vi har meget sjov med i træningen, altså vi griner meget og sådan noget samtidig med. Vi er virkelig forarbejdet og fokuseret. To the crossbar challenge from the under 17 coaches. My name is Menno van Dam. And you only want to do this because I already beat you once. Okay, let's go. Two balls. Film this, please. Sorry.
Now you try to win something. Welcome to Denmark. Happy to have you.